Hej, jeg hedder Peter Bjørnskov. Jeg er 34 år gammel, og jeg er sanger, musiker til hverdag, producerer og skriver musik. Tankerne med Vi er Helte var at ligesom nå ud til de børn og unge, som har lidt overlast eller ligesom har dealet med nogle problemer i deres barndom. Hvad enten det kunne være, at deres forældre har ligesom haft et alkoholmisbrug, eller har haft nogle psykiske problemer, eller et eller andet, som er gået ud over børnene. Inspirationen til sangen udspringer af, at jeg har haft en periode i min barndom. Faktisk, så, hvis du ser videoen, så er der en dreng og en pige med i videoen. Og det er sådan lidt, jeg vil sige, det skal forestille at være mig og min lillesøster i en periode i vores liv. Fordi jeg har også haft nogle forældre, som har drukket ret meget. Og som ligesom, jeg vil sige, der har været en periode i vores liv, hvor vi har været meget overladt til os selv. Budskabet med sangen og videoen er egentlig at ligesom at sige til dem, som har været noget igennem i deres barndom eller i deres tidlige dage, og ligesom at komme ud på den anden side og ligesom give dem en skulderklap og fortælle dem, at de er fucking seje, fordi de har klaret det. Men ligesom meget også at hive fat i dem, som er ikke går igennem det nu, og sige til dem, at det hele skal nok gå, og de skal nok klare det. Fordi jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt projekt, de har kørende. Det er gratis hjælp til unge mennesker, som har brug for det. I nat lever vi igen. Der er ingen, der kan nå os her. Kan nå